Det er godt, at I er kommet. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fået enten en rød eller en gul mappe, så når vi har pause, må jeg meget gerne komme ned til mig. Jeg vil starte med at give ordet til Josefine, som der har nogle rigtig gode grunde til, hvorfor vi gør det her. Og det synes vi, det er ret godt at starte ud med det som en god motivator. Bagefter kommer jeg på og fortæller jer lidt om det praktiske, altså ved jeres rolle som team og projekt, og hvad det er, I skal. Og hvordan det kommer til at foregå, og til slut så slutter vi af med at vejlederne kommer fra Trine Astrup, som der har et godt værktøj at benytte til at sikre, at vi får et godt teamsamarbejde i løbet af gennemsnittet. Så det er det, vi skal gennemgå. Men, Godt. Velkommen til. Hvis I siger, at vi optager det her hensyn til, at der er nogen, der er i Vietnam, og de skal også være med. Så nu optager vi det. Jeg håber på, at vi optager også i går, der gik lyden i ged. Nu prøver vi lige igen. Så jeg tjekker lige, om jeg taler. Jo, det står lige så vidt, jeg er nederst på skærmen. Det er mig, der taler. Vi tager på det virke. Ja. Jeg ved ikke, om I kender mig. Jeg hedder Jesper. Jeg er studieleder for dagstudien til HR, kan mærke af designledelse. Det vil sige, at jeg er en af dem, der har været med til at skabe rammerne for, at Kristin og Lise kan køre det her igennem. Der er selvfølgelig meget diskussion, når vi laver sådan et kæmpe arrangement, hvor vi siger, nu kører vi simpelthen en bulldozer igennem en undervisningsuge, og vi gør det ikke bare på et semester, vi gør det igennem 5 semester. Det giver selvfølgelig en række diskussioner om, hvorfor gør vi egentlig de her ting? Hvad er grunden til det? Er det nu også rimeligt? Og det vil jeg give på, hvorfor mener jeg som studieleder, at det er enormt vigtigt, at vi gør sådan noget som det her. Det er det, jeg vil give bud på nu. Jeg vil også sige, fra nu af, altså nu har vi ligesom sat katten i gang, det kører nu. Det her lykkes kun, hvis vi har et rigtig godt team af projektledere og teamledere. Så fra nu af, og indtil katten er slut, der vil jeg ikke se på jer som studerende længere. I er vores ledelsesgruppe, og uden en engageret ledelsesgruppe, så kan vi overhovedet ikke få det her til at køre. Der kommer 600 studerende lige efter efterårsferien, og det kræver en engageret ledelsesgruppe for at få det hele til at spille, og det er jer. Hvorfor gør vi det her? Jeg har interesseret mig en del gennem sidste år på det her spil mellem forskningsbasering og praksis. Som universitet sælger vi lidt forskningsbaseret undervisning, og nogle gange så bliver det opstillet som sådan en modstilling til at være praksisorienteret, og det generer mig helt vildt, at vi tænker det på den måde. Hvis vi kigger lidt i den debat, der har været, altså nu på humaniora har der været en stor debat omkring dimensionering, der er afsat i, om de studerende ikke får arbejde bagefter. Så der er en utrolig stor debat omkring det her med praksisorientering af universiteter. Hvis vi kigger lidt på nogle af de debatter, der har været, så er der for eksempel en debatindlæg i Politikken, en studerende, der skriver sådan noget som det her. Vi kan ikke gå hurtigt nok med at få os uddannet, for arbejdsudbuddet og den danske konkurrenceevne, den skal fremmes. Vi skal nå det tog. Det tragikomiske er så bare, at når vi når frem, så er der ikke nogen efterspørgsel efter os. Ikke? Stor fokus på at få uddannet en hel masse, og så det her billede af, når vi så når frem, står man der er ikke nogen efterspørgsel efter os. Jeg ser, at det her studerende, de står dimiteret og har fået sit eksamensbevis, så står der der og glor på perronen. Det synes jeg, der er synd. Lad der være at stå der og glor til der. Hvor er det for trist, hvis vi har uddannet en stak studerende, som så når vi når frem, så står vi fuldstændig handlingslammet på perronen og venter på, at der kommer nogen og efterspørger dem. Så synes jeg faktisk, at vi gør det godt nok. Så vi bliver simpelthen nødt til, som universitet, at lave nogle aktiviteter, som bringer jer i stand til at selv gå fra perronen og begynde at lave noget sammen med mennesker. Det ligger ret dybt i universiteterne. Det her med en adskillelse mellem praksis og forskning. Og det er lidt også som studie, det er at give merit, og det gør, at jeg bliver tvunget til at læse studieordninger andre steder fra. Det er sådan rent kedeligt, indtil jeg mødte den her. En økonomiuddannelse på et stort universitet, der ikke lige er Syddansk Universitet, de havde sådan et erhvervsøkonomisk modul. Og de skrev så som led i beskrivelse af, hvad lærer man på erhvervsøkonomi. Der skrev de, næsten alle økonomer og ganske mange andre ville uundgåeligt komme ud for at skulle løse konkrete problemer. Og jeg har sådan, altså, hvad har de tænkt, at de har skrevet det der? Næsten alle økonomer. Men, ikke alle. Der er nogen, der slipper for at løse konkrete problemer. Og jeg er formentlig næsten uundgåeligt. Det ligger også en snart af, hvis man kunne undgå at komme til at løse konkrete problemer. Så havde det ikke været helt skidt. Så det er sådan en opdeling med det her, vi skal dele være skarpe på videnskaben, på det formelle læring. Og så det der med det konkrete, det er sådan noget, vi må forsøge, om vi kan undgå.
Det siger for mig noget omkring et eller andet, der må arbejdes med i universitetssektoren. Det er noget af det, vi tager alvorligt. Vi bliver nødt til at tage fat i, I skal lære at arbejde med konkrete problemer. Men vi skal også gøre det på en måde, så vi ikke går på kompromis med forskningsbasering. Så den kerneudfordring, jeg ser for mig som studieleder, det er, at vi som universitet ikke tilbyder forskningsbaseret undervisning. Det er det, vi er her for. Men langt de fleste af jer, vi skal ikke være forskere bagefter. Vi skal ikke være sådan som Christian og jeg, som bliver hængende på universitetet. Vi skal altså andre steder hen. Så det spørgsmål, vi står med, det er, hvordan tilrettelægger vi forskningsbaseret undervisning på en måde, så vi skaber kompetente praktikere. Nu dykker jeg ned i det en af gangen. Universitetet tilbyder forskningsbaseret undervisning. Hvad vil det egentlig sige? Der er mange forskellige bud på, hvordan man kan forstå forskningsbaseret undervisning. Det er jo det beklagelsen høren. Han skiller vel forskellige niveauer af forskningsbasering af undervisning. Jeg har taget de laveste niveauer fra, og starter her. En måde, det bliver det på, det er at sige, vi laver nogle kurser, som jeres indhold er baseret på forskning. Det vil I kunne genkende på jeres kurser. Vi har læst masser af forskningsartikler, lærebøger funderet i forskning, men det er bare en ret tynd definition af forskningsbasering, fordi så er det også forskningsbaseret, det der foregår i folkeskolerne. Vi må kunne tilføre noget mere. Det er så tilrettelægges af forskere. Det vil sige sådan noget, der er studieleder som mig, eller fagansvarlig som Christian, det er forskere. Ikke nødvendigvis forskere, der underviser, men her er også en definition af forskningsbaseret undervisning. Det kan vi også gøre skarpere. Forskningsbasering, det er, når kurser undervises af forskere. Og I se, nu nærmer jeg forskningen mere og mere, efterhånden som de bliver mere og mere avanceret i de her former. Det er for eksempel, at jeg står her og galper med afsæt i egen forskning om, hvordan man kan arbejde med forskningsbasering, eller at Christian underviser i marketing, både med afsæt i andres forskning, eller med afsæt i egen forskning. Det er forskningsbaseret. Men det er ikke her, der er mere avanceret i hans udlægning her. Det er, de studerende arbejder forskningslignende. Undervisningsforløb, læringsforløb på, I skal selv ud og arbejde, som vi nu arbejder som forskere. Fordi det er den eneste måde, I kan lære forskernes metoder på. Det er ved at prøve dem selv, træne dem, gøre dem selv. Og så bemærker vi det her. Jo mere avanceret det bliver forskningsbaseret, jo mere kommer I til at ligne forskere. En anden, der arbejder med det, han skelner mellem, om undervisningen den har fokus på indholdet af forskningen, eller det har fokus på forskningsprocessen. Om de studerende er publikum, der sidder stille og lytter til nogen, der står og taler, eller om de er aktive. Og det mest avancerede i hans udlægning, det er jo aktive studerende, der oppe i det her hjørne, arbejder selv med fokus på at træne forskningsprocessen. Igen, studerende, der er forskningsbaseret, de arbejder med sine forskere. Så, tilbage til kerneudfordringen. Forskningsbaseret undervisning, I skal være praktikere, så hvordan tilrettelægger vi det? Jeg vil egentlig sige, hvad sker der, når man så rammer praksis? Nu har man lært en hel masse forskning, en masse forskningsmetode. Hvad sker der så, når studerende rammer praksis? Det er der nogen, der har nogle bud på, som jeg synes, der er på en eller anden måde lidt deprimerende. For eksempel Don Schøne, han har sådan en idé om, at efter divisionen, efter graduation, og man når henne i karriereforløbet, så er der mange professionelle, der ser sig selv som værende i et dilemma. Shall he remain on the high ground where he can solve relatively unimportant problems according to his standards of rigor? Or shall he descend to the swarm of important problems where he cannot be rigorous in any way he knows how to describe? Så han ser sådan et dilemma mellem rigor, altså den forskningsmæssige tyngde, den forskningsbaserede viden, forskningsmetoderne i den ene side, og så relevansen. At de to ting, de kan ikke. Altså hvis vi arbejder med noget, der er for alvor relevant, så kender vi ikke nødvendigvis metoderne, vi kan ikke nødvendigvis løse dem med forskningsmetoderne. Så der er nogen, der så ender med, det vil jeg sige som Christian og jeg siger, så bliver vi på forskningssiden, og så tager vi de ikke så relevante problemer, men dem kan vi håndtere. De andre, I må jo nu en gang ud i praksis, hvor de relevante problemer de ligger, men så begynder det at knibe med det forskningsmetode, I har lært. Så der er et eller andet dilemma her. Jarvis, en anden, han kigger på practitioner researchers, altså praksisforskere, og har sådan en formulering her. Fundamentally, practitioners are not applying theory to practice, since any theory they learn reflected a previous situation, so that the theory with which they are presented is information, not knowledge. It is information to be tried out in practice, and recognizes that knowledge is learned in practice. And this demands that universities rethink their role, and also the way in which they validate learning.
Så det her praksis, det er ikke bare noget med at sige, okay, nu har vi lært en eller anden teori, nu har vi lært noget lignende, nu implementerer vi det så i en eller anden praksis. Sådan virker det ikke, det er meget mere komplekst end det. Så der er et eller andet, der driller, det siger, okay, vi lærer jer forskning, forskningsmetode, forskningsbaseret viden, og så nogen, der begynder at pege på, det passer ikke til praksis. Så hvad gør vi så? Så hvordan gør vi det? Hvordan tilrettelægger vi det? Det er Christian Philipsen. I kender Christian Philipsen, mange af jer. Og jeg prøver at kigge på i papiret, det er skrevet. Og det første led i at løse det her dilemma, der også se, det er at fokusere på, at det I skal arbejde med som studerende, eller nu som projektleder, det er, at I skal arbejde med vidensproduktion. Det er noget af det, vi kan som forskere. Vi kan producere viden. Det er det, I kan tage med på universitetet. Det er evnen til at producere viden. Så er der forskellige bud på, hvordan den her vidensproduktion kan foregå. Blandt andet Gibbons, der er med nogle kolleger at kigge på det. Han skiller mellem en modus 1 og en modus 2 tilgang til vidensproduktionen. Den første her, modus 1, det er klassisk universitær måde at tænke vidensproduktion på. Så vil sige, viden det er noget, der produceres på forskningsinstitutioner. Viden det er noget, der er organiseret i videnskabelige, faglige discipliner. Der er marketing, der er organisation, der er økonomi, der er humaniora, altså nogle discipliner, som ligesom er fagligt adskilt fra hinanden. Og så den gode viden, det er sådan noget, der er generelt, noget, der ikke er lige specifikt til en bestemt kontekst, men som også gælder alle mulige andre steder. Så den generelle, den kontekstuafhængige viden, det er det, vi som forskere skal jagte. Det er et perspektiv på vidensproduktion. Han stiller også et andet op. Modus 2, en idé om at viden, det er noget, der produceres i sammenhæng med, at det bruges. Modus 2 kigger på, at problemer, det er ikke nødvendigvis noget, der passer ind i faglige discipliner. Det er sådan noget, der rækker på tværs af faglige discipliner. Og viden er ikke bare sådan noget generelt noget, men det kan også være normalt nødvendigt at producere viden, der kun passer i den bestemte kontekst. Står man i et problem, er det nødvendigt at producere noget viden, der passer i den helt konkrete situation, som kan hjælpe med at løse de problemer, man sidder med. Men begge de her, både 1 og 2'eren, nu vender de modsat der, 1'eren og 2'eren, de har fokus på at producere viden. Så vi siger, det vi skal lære, det vi skal arbejde med, det er at producere viden. Det næste, vi så begynder at kigge på, Christian, det var, den her modus 1 og den her modus 2, har det sådan nogle konsekvenser i forhold til, hvordan det egentlig ser, man kan agere som praktiker, når man så er færdig. Og når man så begynder at kigge på det, så tilbage til, får det så også nogle konsekvenser for, hvordan vi egentlig skal tænke vores undervisningsforløb. Det kan altså anvende til op til den her model, hvor vi ligesom over midteraksen her, øverst op, kigger på, hvordan kan vi tilrettelægge undervisning? Hvad er det for nogle logikker, vi bruger, når vi gør det? En klassisk måde at tænke på, det er at sige, at hvis vi tilrettelægger et undervisningsforløb, så er det første trin at finde ud af, hvad er det egentlig, man skal vide? Altså, hvad er det for en vidensform, vi jagter? Det omfatter så til nogle undervisningsmål, vi skal lære nogle bestemte ting, det kan være der pensum, noget eller andet, vi skal lære. Du så deklarerer det, så begynder at sige, okay, hvad er det, så lærer jeg det? Hvad er det for nogle pædagogiske former, vi skal bruge til det? Det er meget ofte. Forelæsninger, hvis vi tager den her modus 1-tænkning. Læringsadfærden, hvad er det, vi forventer, jeg studerer? Det er, at I sætter jer ned og lærer det, andre ved på overvejen. Altså, kommer ind i den eksisterende viden. Så prøv at kigge ned under aksen og sige, hvad er det egentlig for en forestilling, man så egentlig kunne ligge om anvendelse i den måde at tænke på? Så vi starter med på neden her. Den viden, hvordan er den står i forhold til praksis, og hvad er jeres rolle som eksperter ind i det? Men det er at tage den generelle viden og implementere i bestemte sammenhænge. Den rolle, vi får som akademikere i det her perspektiv, det er altså eksperter, der kan rådgive ikke eksperterne med at afsætte den viden, I har. Det er den her klassiske hierarkiske måde til viden på. I har viden med fra universiteterne, den har vi ikke, den der er uden for universitetet, så derfor kan I implementere det, I kan rådgive som eksperter. Problemet er så bare, hvis I tager fat i de der Jarvis og Schön, som peger på, hvad sker der så egentlig i praksis? Men så den viden og den her måde at tænke på, den kommer altså til kort i forhold til de situationer, I kommer ud i, når I er færdige. Selvfølgelig er der noget med, at I skal implementere viden, men I får også nogle helt andre opgaver. I kommer ud for at skulle konstruere viden, komme ud og skal håndtere problemer, hvor viden ikke eksisterer, I ikke bare kan slå op i en bog og sige, sådan her skal vi gøre. Så I skal ud og kunne konstruere viden i de situationer, I kommer i. Vi kan ikke bare være eksperter, men vi bliver nødt til at være nogen, som ikke bare rådgiver og siger, hvad andre skal gøre, men at være nogen, der driver en forandring. Får nogle andre til at gøre noget, flytter jeg på sten og rygget i den her verden. Sten flytter sig ikke bare af, at man siger, at det skal flytte sig, og ved at rådgive, men ved at gribe ind for alvor som barnets agenda. Ikke bare rådgive,
men også problemknuser, problemfortolkere. I praksis, det her problemer, de er jo vævet sammen på kryds og tværs, og det er finde ud af, hvad grænsen, det kan være svært at finde ud af, hvad grænserne er for problemerne. Hvis man ser det på et perspektiv, så ser det ud på en måde. Ser man det på et andet fagligt perspektiv, så ser det ud på en helt anden måde. Så det at kunne fortolke problemerne på nye måder, bliver også en af de roller, I skal kunne tage. Det fundament, I har til at gøre alle de ting, det er det, vi her kalder en reflekteret handlekompetence. Vi simpelthen uddanner jer på en måde, så at I kan gå ind i de processer, der foregår, og samtidig med, at jeg ikke stiller ved siden af mig og tænker, kunne det ikke være anderledes? Eller hvis vi prøver på et andet perspektiv, kunne det så ikke være anderledes? Så evnen til at reflektere i takt med, at I handler, for at kunne se, om det er fornuftigt, det der foregår, eller om det skal drejes. Det næste, vi så begynder at gruppe er, okay, hvis det er det her, I skal lære, kan vi så gøre det ved at bænke jer, som vi nu sidder her, og lytte i 5 år? I får jo ikke det der kompetence af det. Så derfor kan vi sige, vi bliver nødt til at finde nogle undervisningsformer, hvor I lærer at producere viden til bestemte sammenhænge. Nu håber jeg, at I vil at se casen og campen for jer. I skal kunne producere viden i de konkrete sammenhænge, de der virksomheder, de befinder sig i. Målet er ikke bare, at de får faglighed, det skal I også have, men også foretagsomhed. I skal kunne træne og blive nødt til at handle. I meget undervisning, der er noget med at sidde stille og læse en masse bøger, og så være til en eksamen. Men det her, det lykkes kun, hvis I rent praktisk går ud og gør noget sammen med nogle andre. Sammen med det hold, I kommer på, og træner og få nogle andre til at gøre noget sammen med jer. Undervisningsformen, som vi arbejder med her, er sådan en cases problemløsning. Det kommer lidt nærmere ned i. Den sidste, læringsadfærden, det er, at I bliver nødt til aktivt og nødt til at konstruere den viden, der skal arbejdes med. Så når vi gør det her, i den her uge, så er det fordi, I får en læringsadfærd, nogle aktiviteter, som i den grad kommer til at ligne den praksis, I kommer ud med, ud til bagefter. Det vil lige kort ned i den her cases problemløsning. Hvad ligger der egentlig med den? Det er Smed, nogle af jer har mødt Jens Smed, og jeg har skrevet et andet papir. Så vi prøver at kigge på, hvordan kan vi egentlig forstå case-baseret undervisning. Den første akse heroppe, den landrette, prøv at skille mellem, hvem er det egentlig, der er vidensagenten? Og i den ene side, herovre, der er det sådan en idé om, at det er os som institution, undervisning, fagansvarlig, der er vidensagent, der definerer, hvad det er, der skal vides. Vi har fagudskrivelse med lektionsplaner, der skal dele læses en hel masse. I den anden side herovre, der er en forestilling om, at det er studerende, der er vidensagenten. At det er jer som studerende, der skal handle. Det er jer, der står med problemer, der skal finde ud af, hvad er det egentlig for noget viden, der skal trækkes ind, for at løse den her problemstilling. Det er 2 forskellige måder at arbejde på. Den anden akse herovre, kigger på undervisningsforløb, hvem er en, der har interaktion med verden. Og midterlinjen her, ikke? Jamen der er masser af undervisningssituationer, hvor det er os som institution, der vælger cases ud, Harvard cases, text cases, eksempler fra aviser, som vi trækker ind, gæsteforelæser måske. Så får I sådan en død case, der er skrevet, så kan I diskutere den, til spørgsmål til dem, siger, der mangler et eller andet, prøv at arbejde med dem. Det passer jo så meget godt til det stykke pensum, det er, men de får ikke rigtig mulighed for at gå i interaktion med dem, fordi den er jo ligesom lukket og slut. Nede under aksen, der skal vi have nogle undervisningsforløb, læringsforløb, hvor det er jer som studerende, der selv har ansvar for at have interaktion med andre. I det her tilfælde, i casen her med campen, er det et forløb, vi placerer hernede. Her er det jer, særligt det er som projekt- og teamleder, der har ansvar for at finde ud af, hvordan skal vi frame det her problem. Altså det er over den her side, hvad er det for noget viden, vi skal bruge. Og det er jer, som projekt og som teamleder, som har interaktionen. Interaktionen, vi går ind i virksomhederne, vi kommer og præsenterer, I får mulighed for at stille spørgsmål, uddybe med dem. Og det er også jer, der har ansvar for interaktionen med jeres medstuderende, resten af dem på holdet. Så for at lykkes her, så skal I både kunne være dem, der finder ud af, hvad er det for noget viden, vi skal have brug for, og hvordan skal vi egentlig arbejde sammen, både med vores hold, vores team, og med de her virksomheder for at løse det. Så I kommer i den grad til at igen arbejde på måder, som er relevante for den praksis, I kommer ud i. Så hvordan gør vi det her? Helt kort. Vi tilrettelægger forskningsbaseret undervisning, og udvikler praktikere ved at forvente, at I som studerende producerer viden. Det er tilrettelægge undervisningsformer, som jagter, søger den måde, I skal agere på bagefter. Nogle gange skal I være eksperter med specialviden, fordi I ved en hel masse ting. I ved en hel masse om sourcing, om kultur, marketing, som I kan bringe med ind som ekspertviden.
Andre gange skal I kunne agere som forandringsagenter med kompetence til at skabe værdi sammen med andre, sammen med de virksomheder, I skal arbejde med, sammen med de andre studerende på jeres hold. Så det er den grund, som jeg som studieleder har til at sige, det her det er så vigtigt en prioritet for os, at vi løfter en uge ud af almindelig undervisning, og lærer jer træne helt konkret og lære projektledere til at skabe værdi, viden sammen med andre. Det sidste, jeg lige vil bruge 5 minutter på, det er at så gå tilbage til, altså nu har jeg siddet som en ledelsesrolle de sidste 6-7 år som studieleder. Og når jeg så kigger tilbage, altså jeg har selv samme uddannelse som nogen af jer sidder med, så jeg kan mærke styring og ledelse. Og når jeg kigger tilbage, hvad er det så det allervigtigste, jeg sådan set har taget med mig? Hvis jeg har ind, hvad er det vigtigste, jeg har læst, det faglige råd, jeg har fået med mig? Og så faldt mit valg på en projektledelsesbog fra Søren Christensen og Christian Kreiner, der handler om projektledelse i løst koblede systemer. Er nogen af jer, der har stiftet bekendtskab med den? Der er ikke nogen af jer, der har læst den. Det er en projektledelsesbog, som i den grad tager afsæt det, vi her har kaldt modus 2, altså et sted, hvor problemer går på tværs af discipliner, hvor forskellige interessenter har alle mulige forskellige interesser og vil noget forskelligt i projekter, hvor vi ikke kan gennemskue på forhånd, hvad slutmålet skal være. Så hvordan delen af man projektleder eller leder i hele taget i den sammenhæng. Det har vi 10 råd til. Det første råd til det projektleder, det er som projektleder at skabe forankring for projektet i en vision, som på samme tid er konkret og kan rumme mange forskellige løsninger. Til det siger vi også, at vi skal få ikke der hold på de andres virkeligheder. Det er defineret på en bestemt måde, hvordan løsningen skal være. I bliver ledere for et team på 5-7 stykker, hvor det er jeres opgave som projektleder at få de andre til at præstere bedst muligt. Få medlemmerne af jeres grupper til at være mest muligt motiveret til at bidrage alt, hvad de kan, til at lægge så mange ressourcer, viden, indsats, timer ind i projektet som overhovedet muligt. Og det gør man ikke. Vi bygger dem her ved at sige, kære medlemmer, jeg ved, hvad løsningen skal være til sidst. Det skal stå på den måde, det skal være på den måde. Du gør det, du gør det, du gør det, og du gør det. Fordi så gider folk ikke. Men stille en eller anden vision op, som er så konkret, at de kan blive motiveret af den. Men også som er så bred, at de forskellige kan se sig selv og få lyst til at bidrage til den. Det næste, det handler om projektplanlægning. Juster projektmålet efter situationen, og vi justerer hele tiden projektmålet. Igen den her idé om, hvis vi definerer noget meget præcist, så har vi det med, at vi lander nok der. Hvis I står her på i dag, tirsdag her, og så siger fredag, der når vi et eller andet, der har et, hvis det står Q her, kvalitetsniveau, vi sigter efter det her. Begynder at arbejde henad, så rammer I nok det. Så hvis I starter med at lave en realistisk plan, med afsætning en solid planlægning i realisme, så lander I nok nogenlunde der. Og så kan man sige, hvis ikke I lander, så er det ikke urealistisk. Det der er deres bud, det er at sige, vær dog vildt, sætte en høj plan. Det kunne jo være, at man kan nå den, og så kan det være, at man efterhånden justerer projektmålet til det, der rent faktisk så kan lade sig gøre. Så det er helt sådan vildt til, når der kommer nye viden ind, nye idéer ind, så kunne det være, at projektet kunne dreje sig et lidt andet sted hen, der kunne være nogle andre bedre mål. Projektplaner. Hvem der kunne lave en detaljeret projektplan og sige, hvad skal hvem gøre på hvilke tidspunkter, helt detaljeret. Det er en god idé at lave det, men brug dem strategisk. Eller hvad man bruger dem som noget, der pisker folk til at sige, I skal gøre det på det tidspunkt, ellers så går alting galt. Men vi kommer der nye ting ind, så er det rigtig smart at have en plan, fordi så er det meget bedre at justere den. Så kan man hurtigt vide, om man er plukken, eller man rent faktisk har mulighed for at tage ny inspiration ind. Så brug dem strategisk, planerne I laver, eller hvad man bruger dem som noget, der sådan rigidt skal styre. Så min favorit. Stil urimelige krav. Insistere og være fair i strafudmålingen. Og det hænger også om det her igen, at hvis I stiller rimelige krav, så når I som en nok det. I kunne også rejse til stille urimelige krav og sige til gruppen, vi prøver, om vi kan nå det her. Det kunne være rigtig cool, hvis vi kan nå det her. Så kan det godt være ikke når, men kun når det der. Så kan man vælge 2 tilgange til det og sige, det er også et fiasko, fordi vi nåede ikke det, vi egentlig sætter os for. Men man kunne også godt kigge på, hvad er det egentlig nået i forhold til, at vi skal lave en realistisk plan. Så vær nu ambitiøse, stil voldsomme krav til jer selv og til hinanden. Og når I så ikke når dem, så vær lige færre, når I straffer.
være til stede, men ikke til rådighed. Det læser jeg som om, I skal være der for jeres gruppe, men I skal ikke overtage deres opgaver. Det er nemt for jer som kandidatstuderende at sige, okay, der er ham på første semester eller tredje semester, de er ikke så dygtige som os, så nu gør jeg det lige for dem. Så får I saftsusket travlt, og I går glip af en masse ressourcer. De kommer også situationer, jeg med hvor de, som de ikke kan håndtere. Der skal I selvfølgelig være til stede og lytte og hjælpe og spare, men I skal ikke overtage opgaverne. Folk det ikke kaos. Fordi først når der er kaos, så er der ikke brug for jer som projekt og teamleder. Hvis I laver en stringent plan, og alle sammen kører efter den, så når I ikke bliver ambitiøse. Men I får det også nemt, kan man sige, fordi så er der ikke brug for det, fordi så kører det bare. Så vær nu ambitiøse, så giver det kaos, og det er der er brug for jer som ledere. Og så er den sidste del projektet succes med deltagerne, det er sikkert afhængigt af hinanden igen. Og den sidste, allersidste, definerer projektets grænse efter omstændigheder. Igen, det her igen sammen, det her tingene flytter sig. Så der er klar til at flytte jer. Der er klar til at flytte projektet, så I hele tiden er klar på at udnytte de muligheder, der opstår undervejs, i stedet for at låse jer fast på et fast projekt fra starten af. Men flyt projektet, ændre det, sådan at vi kan nå så meget som overhovedet muligt med det. Så den aller sidste. Jeg kan ikke tælle til 10. Det er jer, der har ansvar som projekt og teamleder. Det er jer, der har ansvar for, at det kommer til at virke. Vi er dybt afhængige af, at I er engageret, og I får jeres grupper til at virke. Det er det, I har ansvar for. Det er jer, der har ansvar for at bringe jeres projektgrupper i mål. Men I har sådan set ikke magten til noget som helst. I har ikke sådan formelle magten for, I kan ikke smide folk ud af grupperne, I kan ikke dumpe dem, eller trække dem i løn, eller fyre dem, eller noget. Så I har ikke nogen magt til noget som helst. Er det så et problem? Nej. Den magt, vi får, det er ved at kunne stille en vision op for, bringe dem trygt igennem det, være ambitiøse, trække retningen ud på en måde, som engagerer dem. Så får I et godt projektteam. Men hvis I tror, I kan styre det ved at sige, hvis ikke du gør sådan, så styrer vi ud, og så slager vi til nogen, så får I ikke lavet. Så det er ikke noget problem, at I ikke har magt. Det er vilkårene. Og det er også de vilkår, I kommer med i, når I sidder som leder bagefter. Så kan I ikke nå ret langt med at true med magt og fyringer på folk. Hvis vi har folk til at engagere sig i jeres projekter, så må I gøre dem åbent på noget, så de selv får lyst til at engagere sig. Ellers så skriver jeres medarbejdere altså fra jer. Så I har ansvaret, men I har ikke magten. I får kun magten ved at vise jeres medlemmer, gruppemedlemmer, at de kan, og de har nogle idéer. Så magt er noget tjener i projekter. Det er ikke noget, I har med jer på starten. Det var baggrunden fra min side. Det var de råd, jeg ser som de vigtigste at give med. Så kommer Lise på og siger en hel masse om det konkrete. Hvad er det for nogle deliveries? Hvad er det for nogle opgaver, I konkret har som projekt- og teamleder? Og lidt senere, der kommer Alice, eller Astrid og Trine fra Karrierecenter, og giver jer nogle helt konkrete redskaber, I kan bruge til at arbejde med jeres gruppe med. God arbejdsløst. Jeg vil spørge en ting i livet. Ja. Jeg vil gerne starte med at sige, at det er kanonkoncept. Jeg er bare lidt bekymret for det der med, at du siger, at de er ansvarlige for, at der bliver afleveret noget fredag. Nu er der nogle stykker af min gruppe, der allerede har meldt ud, at de kommer og går til ikke til det. Hvad er holdningen til det? Er det sådan, skal vi kigge på processen, hvis ikke vi får lavet en proces, som får afleveret noget af det, eller skal vi komme op til dig, og vi er sikre på, at vi får en gruppe, eller hvad er det, jeg synes, det er udfordring til det her, at man har forskellige sådan mål og meget med det. Ja, det er dit ansvar. Ja. Men vil du sige, hvis vi kan køre det igennem 2 mand i en gruppe, de får jo ikke den der gruppe, som man har på proces. Skal man så gøre noget, eller skal vi sige, så kører vi igennem og aflevere, fordi det er fint, det er vi ikke har proces, eller skal vi så gøre noget andet for proces? Grundlæggende så er det dit ansvar, at din gruppe, og du siger, at er engageret i din gruppe, når så højt kvalitetsmæssigt som muligt, og lære så meget ved det som muligt. Og så tænker jeg, så må du træffe de beslutninger, der er nødvendige, for at I kan gøre det sammen med din gruppe.
Hvis det så viser sig at sige, men ved du hvad, der er altså nogen, som ikke spiller med, så må jeg overveje jer tilbage, hvordan kan vi egentlig bedst få noget ud af det? Er det ved at køre det igennem selv, eller skal vi fusionere med en anden gruppe, eller gøre et eller andet, så der vi får det ud af det? Det er jo også at omdefinere projektet efter omstændighederne. Hvis ikke I kan opnå en ordentlig kvalitet, eller lære de ting, der er, så må I omdefinere det, og så for eksempel se, om der er nogle andre grupper, som også mangler nogen, så slår det sammen. Vi kan jo ikke få opnået det, vi kan opnå noget, der er strategien til det, det her bare, hvad holdningen er til det der med, der vil være noget, og nu allerede, vi har 2 der har sagt, vi deltager ikke noget, det bliver bare... Du har ikke nogen magt til at piske dem til at sige, de skal game. Nej, vi ser, om vi kan få med. Hvis ikke, så kan vi ikke piske folk til at lære noget, det er deres eget valg sidste ende. Og så må du så med dem, der er tilbage, finde ud af, hvordan gør vi så bedst? Gør vi det bedst ved at køre selv, eller er der nogle andre, der står, og mange nogen også slår sammen med dem? Kan man gå i krig ligesom alene, og så prøve at se, om det duer, eller så gør vi noget bag? Ja. Der er mulighed for tirsdag, når vi starter. Vi har startet med en velkomst, og så går vi ud alle sammen med de virksomheder, vi skal arbejde for, og så præsenterer virksomheden. Så efter det, så er der mulighed for ligesom at sige, er der mulighed for, at vi skal fusionere med nogle andre grupper. Det er der bare i det. Vi vil ikke stå og sige, I skal være sammen, I skal være sammen, I skal være sammen. Altså igen, det er et af de her ledelsesansvar, som vi prøver at give jer, og så prøv at se, om I kan fikse det selv. Går det fuldstændig i forknude, så hjælper vi selvfølgelig, men som udgangspunkt, prøv at se, om I kan finde en løsning. Og det kan jo være, hvis I er 3 tilbage, jamen der er en anden gruppe, de er 2, jamen snak, der har man en gruppe, og så kører det. Men det kan du ikke må gøre. Eller ikke forvente dig, men det er sådan, den her gruppe, den er ikke noget, så nu er jeg ligeglad, nu står jeg bare selv. Uden de andre, ikke? Altså så er det, altså, du har mere ansvar for de andre, og hvis I omgrupperer, så sørger for, at alle er klar over det, og kender vilkårene. Så hvem har I ansvar for den helhed? Super. Jeg skal snakke lidt om det praktiske, og hvis I har nogle spørgsmål, så sig endelig til løbende, fordi det vigtigste er bare, at vi får alt med. Som jeg allerede ved, så er det en camp, som består, nej jeg ved nok ikke, men vi er kommet frem til, at det er 592 studerende, som der er involveret i det her. Og størstedelen er fra det samfundsfaglige fakultet, men der er også en gruppe fra humaniora. Vi har inviteret 7 virksomheder, som I alle sammen kender. Vi havde lige en lille en, der sprang fra i mandags, men vi har fundet en ny. Hytter kan melde sig til heldigvis. Og fra tirsdag til fredag i uge 43, der skal lege med dem. Vi har allerede sammensat jer i nogle teams af 5-7 studerende. Vi har udpeget en teamleder og en projektleder. Så har vi, det ender med, at ca. 12-13 teams skal arbejde for hver virksomhed. Det vil sige, at hver virksomhed har ca. mellem 70 og 80 studerende til at arbejde for dem. Derudover så har vi fundet nogle PhD-studerende, som vi har fordelt på de her virksomheder. Så hver virksomhed og hver gruppe af studerende har en PhD-forsker, den vi kalder facilitatorer, som de går til, hvis der er nogle problemer. Og så hjælper de jer med at løse det. Som I kan se, så har vi lavet de her 2 slags kit. Et rødt fra teamleder og et brun fra projektleder. Projektlederens rolle, ligesom Jesper sagde, det handler ikke om at udøve magt, og det handler ikke om at være boss, men det handler om at facilitere sit team i mål. Så det handler om at planlægge, organisere og lede og sørge for, at I får brugt ressourcerne ordentligt, så I kan nå de deliveries, vi har opstillet. I kommer der tirsdag, og så hører I den her brede problemsformulering. Og den kan godt snæves mere ind, så det er også jer, der skal snakke med jeres team om, jamen, hvilken vinkel vil vi løse den her problemformulering ud fra. Ja, vi har lavet nogle, i hver kit, så er der nogle, en plan over delivery, som jeg tænker lidt gennemgår mere. Det er spørgsmålet, hvad hvis der er sygdom inden projektet eller teamet? Det er også en mulighed for, at en anden kan træde til, eller det kan være et andet team, at de har, at alle hans teammedlemmer mangler. Men hvis nu du har en anden, HA-studerende i dit team, som der ikke har nogen rolle, så var det en mulighed at spørge vedkommende, om han havde lyst. Men vi har lavet den her, I kan se på den ene side, der står der plan, eller vi har en plan over de deliveries, I skal aflevere. Vi har lavet de her deliveries egentlig ikke for at skulle være meget præcis over, hvad I skal, men vi ser det som en hjælp til jer, så I når nogle hvilepæle igennem projektet. Så blandt andet, så det første, I skal, det er at aflevere en studieplan. Vi har lavet 17-18
oplæg og workshops, der alle sammen omhandler Kina, som vi tænker, I skal tage til. Hver studerende skal minimum tage til 1. Og derude få noget specialiseret viden, som der vedrører Kina, som I så kan tage med hjem til jeres team og implementere jeres løsning. Så det første, den der hedder studieplanen, det er, at I skal gå ind på Blackboard og skrive ind, hvilke teammedlemmer tager til hvilket oplæg og workshops. Og så inde på vores hjemmeside, getcloser.dk, der kan I så tilmelde jer de enkelte oplæg, som der fører via til Eventbrite. Så skal I lave en samarbejdskontrakt. Alle jer, som der har et rødt kit, kan se, at I har bagerst et værktøj, der hedder de 4 rum. Det er det, Trine så kommer at gennemgås mere senere. Det er et rigtig godt værktøj til at få snakket om, hvad skal vores gruppedynamik være. Så det synes vi også, I skal aflevere. Så har vi endda lidt sjov, et teamnavn og teambillede, som man skal smide op på Twitter. Jeg er klar over, at der er sikkert mange, som der ikke har Twitter, og der er sikkert nogen, der ikke har lyst til at bruge deres private Twitter-profil. Men så opretter jeg bare en profil for jeres team, og bruger det den her uge, og sletter det bagefter. Onsdag så er det en problemformulering, det er fordi vi gerne vil have, at I tager stilling til, fra hvilken vinkel I skal løse den her problemformulering. Så er der igen noget med Twitter i forhold til, hvor langt det er processen. En status, pointer fra Lars Polens oplæg. Og fredag kl. 9, det er jo sådan, at om fredagen, der skal I alle teams præsentere for deres virksomheder. I får hver især 5 minutter. Hver team får 5 minutter til at præsentere. Og I bestemmer selv, om I vil synge en sang, eller lave et radiospot, eller stå med en PowerPoint, eller lave en pitch, eller et stykke, eller hvad I vil. Så længe det kun tager 5 minutter. Hvis det er, at I vil lave en PowerPoint, så er det så vigtigt, at I afleverer det på, sådan så at jeres facilitator har det inden kl. 9, sådan så vi kan få lagt det op, så vi ikke bruger unødig tid til det under præsentationerne efter senere. Og så har vi besluttet, at I skal lave sådan et executive summary. Det er mellem 3 til 7 sider, hvor I beskriver jeres løsning og hvem I er til virksomhederne. Grunden til, at vi har gjort det, det er, fordi vi ved, at under sådan nogle præsentationer på 5 minutter, så går tingene rigtig, rigtig stærkt. Så det sker, at virksomhederne faktisk ikke rigtig får noget med hjem, fordi de koncentrerer om at lytte på, hvad I siger, og tage stilling til, om I gør det godt, og så videre, så videre, så videre. Men når dagen er omme, så kan de ikke huske særlig meget. Så de her 3-7 sider, det er for, at I kan give dem noget med videre hjem. Og igen, endnu en måde, hvor I kan gøre det bemærket. Så hvis I er ambitiøse, jamen så skriv hele 3 sider, eller hele 7 sider. Hvis I ikke er så meget, så nøjes med det 3. Og vi har fordelt det mellem teamet og projektledere, at I har hver jeres ansvarsområder. Og det betyder selvfølgelig ikke, at det er projektlederen, der skal lave det hele. Det er bare opdelt i, at projektlederen eller teamlederens ting, de har lidt mere social karakter. Men som sagt, opgaven er, at det står selvfølgelig lidt floppy, ikke? Men fordeling og uddelegering af de opgaver i forhold til, hvad er det, I føler, I skal nå? Hvad har I besluttet i fællesskab, I skal igennem? Og så også holde øje med, at eventuelle første semesterstuderende, de også har noget at lave selvfølgelig, og føler, at de bidrager. Teamlederen. Igen, jamen teamleder og projektleder, I skal samarbejde det her, men teamlederens rolle er nok lidt mere social. Sørg for, at gruppeprocessen kører, og der er en ordentlig dynamik. Og der synes jeg helt klart, at I skal kigge på det der det værktøj, der hedder de 4 rum, som ligger i jeres kits, men som I også kan hente på vores hjemmeside. Ja, det jeg nævnte med det gruppearbejde. Og selvfølgelig også holde øje med konflikter og tage hånd om dem, hvis der er noget. Hvis I oplever store konflikter, og I ikke føler, at I kan magte det, jamen så sig til, så kan I bruge vejlederne eller tage fat i jeres facilitator. Fordi vi forestiller os, at vi skal gøre det her så godt I kan, og det regner vi også med, at I gør, men selvfølgelig så kan noget gå helt amok, og så finder vi en løsning til det. Vi er der for at støtte jer, hvis der sker noget. Vi har lavet sådan en markedsplads, der kommer til at ligge nede på atriummet, og det er der, I kan hente hjælp, blandt andet til, hvis der er store konflikter i gruppen, eller hvis I har behov for hjælp til noget idégenerering i starten, eller skal lære at pitche af VentureCop, eller anden form for præsentationshjælp. Så henter I det tager I med ned på markedspladsen, der ligger nede i atrium, og får vejledning der. Deliveries, dem har jeg været igennem. Vi har oprettet en Facebook-profil, og også en Twitter-profil, og jeg ser meget gerne, at I hvert fald går ind og liker Facebook-siden, så får I alle nyheder at vide, både om de forskellige deliveries, og om vores hovedtalere, men også om konkurrencer, der opstår, om hvis vi finder på at give kage, hvis vi
ja, alt muligt andet. Der er forskellige overraskelser i løbet af ugen. Det her det er programmet. Vi starter tirsdag kl. 9, men ser gerne, at I er der allerede 8:45, så vi kan starte sharp. Der kommer Koldings borgmester, og Jesper skal sige noget, og Christian skal sige noget. Og så går vi i gang kl. 10, hvor I bliver fordelt sammen med jeres virksomhed forskellige steder på campus. Nogle skal være på designskolen, og nogle skal være på godset. Der er så 2 timer til at snakke med virksomhederne. De præsenterer dem selv og deres udfordring, og der har I så mulighed for at stille uddybende spørgsmål. Og det er så også det tidsrum, at hvis der skal laves nogle gruppefusioner eller andet, at man klarer det der. Efterfølgende kl. 12, jamen der er der forståelse, I går i gang, og kl. 16 så kommer vores første hovedtaler, det er Anne Skare Nielsen, som der er fremtidsforsker, jeg ved hvem det er, og fortæller om vi skal frygte Kina i fremtiden. Efterfølgende så er der mulighed for at lave gruppearbejde igen. Onsdag og torsdag minder meget om hinanden, fordi at de veksler mellem gruppearbejde og workshops og foredrag. Vi har, som jeg sagde, fået booket cirka 17-18 foredrag og workshops for uden hovedtalerne, og nogle af dem ligger samtidig. Så når der I om tirsdagen skal lave jeres studieplan, jamen, så skal I gå ind og kigge på, hvilke af de her foredrag finder vi interessant, hvilke af dem her kan vi bruge til noget i forhold til vores udfordring, fordi der I kan gå ud og hente eksperthjælp. Vi har fået forskere her for huset til at holde oplæg, vi har fået konsulenter, der er specialiseret i Kina, vi har virksomheder, og hvad har vi mere? En ambassadør. Så der kan I så gå ind og kigge på, jamen, hvem har noget viden, som I kan bruge i jeres løsning. Plus at om torsdagen, så kommer Lars Kolin, og også holder et oplæg også på Atrium, han er også en af hovedtalerne. Torsdag kl. 16, torsdag kl. 16, der har vi inviteret 2 komikere, som der vil være lidt sjove for os i en time der. Er det onsdag? Nå, onsdag, det er rigtigt. Fredag, der går tingene lidt stærkt, fordi når man er så mange grupper, som vi har lavet her, med alle de her studerende, og folk kun får 5 minutter, så er der ikke plads til meget spildtid. Så klokken 9 skal jeg have de her præsentationer klar, og så kører vi ude ved forskellige områder, hvor jeg så præsenterer for jeres virksomhed, og en erhvervsperson og også dommer, og jeres facilitator. De har så fået sådan et pointsystem, hvor de så giver alle grupperne point. De grupper, som der får, altså første, anden og tredje præmien, går videre til næste runde. Og de 3, de vinder en præmie. Vinderen ved hver virksomhed går videre til finalen. Og vedkommende der skal så pitche for alle virksomhederne, og for vores rektor, og for borgmesteren. Og vinderen der vinder det hele, og den store præmie. Men det er den virksomhed, som vinderen kommer fra. Alle de teams, der har arbejdet med det, vinder også en præmie. Så I har en interesse i at blive hele dagen. Fordi ellers får den ikke udløbet. Og så slutter vi så ved 2:50 med, at vi holder kinesisk fredagsbar nede i ubåden. Så det er sådan den ramme, vi har sat op. Lokaler, desværre så har vi ikke, fordi at det er jo ikke alle studerende, der er involveret i den her camp, så er der noget undervisning, der foregår i forvejen. Så vi har ikke fået alle de helt præcis de lokaler, vi kan få. Men vi har fået en masse, og resten, der bliver en enkelt team, eller en enkelt virksomhed, der skal være en tur på designskolen, og nogen skal være på godset. Men de planer, de bliver lagt på Blackboard, hvor I så kan se, hvor I skal være henne. Ja, og som sagt, så synes jeg, at I skal gå ind og like vores Facebook-side. Der får I en masse information. Og på getcloser.dk, jamen der kan I også finde program og oplæg og bedømmelseskriterier og alt muligt mærkeligt, som I kan bruge til noget. Så hold øje med den side også. Der kan I finde alle svarene. Ja. Nogle spørgsmål? Giver det mening, hvad vi vil have jer til, som projektleder og teamleder? Ja. Kan man holde kontakt med virksomheden? Nej, det bliver sådan, at de også er til rådighed nede på markedspladsen, enten onsdag eller torsdag eller begge dage i et fast tidsrum. Men det lægger vi op, hvornår at de er til rådighed, og ellers så kan I også skrive beskeder til dem inden via Blackboard.
I går var der nogen, der spurgte, hvordan pinder vi vores team? Altså når vi kommer der i Atrium kl. 9, 600 mennesker, hvordan pinder jeg de der 4, jeg skal, som jeg ikke kender i forvejen? Jeg har kun et rigtig godt svar på det, hvad jeg sige. I som projektteamleder, I har listen, de ligger på Blackboard med e-mailadresser, så få fat på dem på forhånd. Der er ingen grund til at vente der. Så kan I jo allerede nu aftale, at I mandag aften spiser sammen et eller andet sted, eller I alle sammen kommer med en lyserød butterfly, eller et eller andet, så I kan kæmpe hinanden. Det må I ikke finde ud af. Men det er en god idé, at I tager fat på dem på forhånd. Også fordi I trykker det, men der er styr på det. Det der workshops og foredrag, det der, får vi noget nærmere? Det ligger inde på nettet. Det ligger inde? Ja, og du kan i princippet allerede gå ind og melde dig til tingene. Ja. Jeg er jo ikke helt. Men jeg spørger bare lige, fordi man kan se, at der er nogle af dem, der er i de enkelte teams, som i hvert fald ud fra de nummer, der står i deres sådan noget e-mail eller hvad det er men de andre, der er på vores teams, er de studerende på tidligere semester eller samme semester? Ja, altså det der er, at vi har, altså hver team består i udgangspunktet af studerende fra 1., 3., 5., 7., 9. semester. Så I bliver leder af et team med yngre studerende. Så nu ved jeg ikke, hvad læser du på? Ja, så du er en af de ældste på i 9. jeg gætter på, ikke? Den er absolut ældste. Ja. Så projekt og teamleder har vi valgt ud fra de ældste, de mest rutinerede studerende. Det er derfor. Og så har det ikke helt kunnet passe helt med at få fyldt op med kandidatstuderende i forhold til, hvad vi har behov for. Og så er det selvfølgelig taget på bachelorstuderende også. Så der har I en vigtig rolle som projekt og som teamleder i at tage godt imod. Også vise vejen, fordi I har nogle kompetencer. Både fra jeres studier, men også fra det erhverv, og sådan noget, I har arbejdet med, der mange af jer, der arbejder tidligere også. Det er de kompetencer, I skal sørge for at give videre til de yngre studerende. Og det er sådan set, hvad egentlig, at det bliver meget selvkørende. Altså, det er jo op til jer selv, hvad jeres ambitionsniveau vil være, og hvor meget vil ligge i det her. Men det må jo så finde ud af, hvad jeres team, hvordan vil vi gøre det her. Og det håber vi på, at I er med på, at det tager I af på den ene eller på den anden måde. Ja. Nej. Men det er jo jeg har bare lige svært ved at se en måde tråd som det her i forhold til det der undersøgelse. At vi har fået sådan en sådan en god gæld i den tid, det skal jo selvfølgelig med. Hvorfor har man egentlig valgt at sætte det ind med, så kan man ikke bare det der kører det, og det gælder en for alle fag, fagligt og fag. Alle på bachelor, den har jo forskellige afleveringer og hvordan man tænker det der sammen. Det der er sammenhæng i det er, vi ser mange gange, hvis vi laver sådan nogle campaktiviteter, som det her, at så går der en praksis i den. Ikke? Så det er, at vi pisker jer til på de forskellige semester nu er, og forholde det til et eller andet fag, et eller andet omfang, med lavt ambitionsniveau på den tid. Ikke? Men det pisker jeg til at tænke, hvor er mit fag egentlig henne, hvor er mit faglighed, hvor er min teori egentlig henne i det. Jeg ved ikke, hvad semester du læser. Ja, hvad er det for et fag, du har med i det? Ja, så du har også forretningsledelse med. Og forretningsledelse, noget af det, vi lægger vægt på der, det er at lige prøve for jer, der er projektleder, og bede om blandt andet forholdet til, hvad er det egentlig, hvad er vores ledelsesrolle egentlig i det her? Hvordan kan vi arbejde med den? Og det er noget af det, I har lært i ledelse, blandt andet i organisationer, og også arbejder videre med i forretningsledelse. Men det giver god mening, at det er hvorfor vælger man det? Det er også organisationen, der kan også bruge rigtig meget. Ja, ja. Det kunne man også have gjort, ja. Altså, det er sådan en balance, det faglige, det er, at det insisterer på, at I forholder jer aktivt til jeres fag, og det gør vi på den måde. Ikke? Og så er der også en balance, hvis vi gør det i alle fag, så går der ikke andet. Så går der også slårapporter i dem. Så det vi har forsøgt at finde den balance mellem at sikre, at I arbejder fagligt, og så at arbejdsopgaven i det ikke er uoverstigelig. Og hvor meget det betyder,
den der ekstra rapport. Det afhænger også lidt af de fag. Altså blandt andet er nogle bachelorstuderende, som har et fag omkring global handel og produktion. Ikke? Altså der er det her lige kernen. Så er der andre fag, hvor, altså for løberskab på første semester for eksempel, så har vi skruet ned på det der, men der er et eller andet, så alle har et begge. Ja, alle har, den har et fag. Og hvornår skal afleveres, altså det er også en ting, vi har arbejdet hårdt med det til, hvad er det, der skal lave bedømmelseskriterierne her. Ikke? Og det er ikke det, der bliver bedømt på selve kanten, det er det projekt, I afleverer til virksomheden. Ikke? Men jeg har jo også i min præsentation fat i, at der kan være nogle forskelle i praksiskriterier, så det er videnskabelige kriterier. Ikke? Og det er derfor, vi ligesom har holdt de der ting lidt adskilt. Det giver jo ikke mening rigtigt over, altså hvis vi ligesom havde en rapport, der skulle sammen, hvordan skal vi vurdere en første semester studerende på samme skala som en 5. semester eller en 9. semester studerende. Ikke? Og det er derfor, jeg har de der forskellige rapporter ligger bag, så her kan vi styre, at vi ligesom har nogle forskellige ting, vi skal leve op til. Men hvorfor har I 2 fag? Er det bare Det er et tilfælde, fordi du har 2 fag. Ja. Det er det, vi har gået med sådan en rent styringsmæssigt, det er at sige, vi vil finde på en måde, så alle mindst har et fag. Okay. Og så er det fordi, du har en fagkombination, der lige er special på en eller anden måde. Så det er ikke noget, vi skal være bekymret over, at vi har 2 fag, der skal skrive, at vi har nogle globale handelsfunktioner, og så ja, det er så fordi, jeg har valgt global handel og produktion som valgfag. Eller hvad andet er. Det skal ikke. Men altså virksomhedsanalysefag ved Torge, det er sådan et eksempel på, hvor han siger, det er simpelthen lige i hjertet. Lige præcis til, og det er lige i hjertet, det er det, vi arbejder med i fag. Ikke? Så derfor har han gjort meget ud af det, og fået det hårdt integreret ind. Hvor andre fag, der er det sådan lidt mere løst koblet. Ikke? Men alle har. Så det er bare tilfælde ikke? Det er tilfælde, du rammer 2, ja. Men lige de 2, der er det lige i hjertet af fagligheden. Så. Ja. Hvis I ikke har flere spørgsmål, så synes jeg, at vi skal tage 10 minutters pause. Vil I have noget med? Jeg vil godt sige en ting, altså de der rapporter, det er alle sammen noget, altså det er ikke noget, der er færdigt om fredagen, det er alle sammen noget, man har mulighed for at sidde individuelt at gøre efterfølgende. Ja, det er lidt forskelligt igen fra fagsfælden. Det ved hver enkelt studerende på snorgang, der er særligt krav af. Godt. Hvis vi starter igen 20 minutter i. Hvad?